Jonathan, du skal op nu. 2 minutter mere. Nej, Jonathan, du skal op nu. Vi ses, skal vi. Lad mig rum, din kælde. Jens Karstein. Hej. Hej. Hej, jeg er Peter, og vi skal være i butik sammen i dag. Hallo, hvad laver I? Vi kommer til. Sæt jer nu. I dag, der skal vi have regnet nogle regnestykker, der er lidt forskelligt her. Så hvem vil regne 200 plus 177 ud? Ja, dig, hvad er dit navn? Ivan. Ivan, okay. Ivan, hvad giver det? 377. 377, det er rigtigt. Det har været en rigtig dejlig time, vi har haft der med matematik. Jeg synes, I har været rigtig gode. I har taget godt imod mig. Så I får lige 10 minutter tidligere fri i dag. Så I er fri nu. Ja! Hvorfor driller vi dem så meget? Er det ikke fint, de kærester? Ja, det er psykoklamp. Hvad med hende Helena? Er hun ikke også meget? Ej, hun er mega klam. Åh, shit, nu kommer hun. Hej, så er jeg kæreste. Hvor er det gælder? Hvis vi skal kysse, så skal vi nok gå. Ej, stop nu, mand. Har I overhovedet kysset? Nej. Jeg tror bare, vi går rigtig meget, hvis jeg tror, vi skal kysse. Helt ærlig, Helene. Jeg kunne slå min skulder og lede. Markus, er det her, du går? Ja. Skal jeg hjælpe dig op, eller kan du godt se? Nej, det er fint. Hallo. Hej. Det vil jeg gerne. Okay. Så vi ses. Ja, hej. Så du fodbold, ja? Ja, det var det hele performance. Shit, mand. Jeg hader Juventus, men han stod godt. Jeg skal lige tage fod. Okay. Så klamt at være kærester med nogen. Det er simpelthen ikke i orden. Og hvornår havde du tænkt dig at fortælle mig det? Om nogle år måske. Yeah.
Jonathan fortalte mig, at dig og Helene er blevet kærester. Ej, er du kærester? Ej, hvor nice, okay. Altså. Hvad skete der? Vil du ikke med ned? Så kan vi tale om tingene. Kom. Det er fra Jonathan. Han skriver undskyld.